Vi kigger på mange rekrutteringssoftware-selskaber, men ingen af dem matcher vores behov for en stærk integration med LinkedIn, ned med adgang for kunder til vores transparente arbejdsprocesser og en fleksibel modulopbygning. Med Elvium så fandt vi et værktøj, som skaber stor værdi for os og vores kunder. Mit navn er Christian Sylvester. Jeg er direktør og founder af Sylvester & Co. Hos Sylvester & Co. har vi siden 2011 rådgivet virksomheder inden for HR Management Services. Vi fokuserer blandt andet på at levere ekspertise inden for headhunting og HR-kurser. Netop vores unikke rekrutteringsservice, hvor vi både leverer klassisk headhunting samt en unik specialiseret lonely shortlist service, gjorde, at vi eftersøgte en ATS-leverandør, som kunne understøtte vores helt unikke processer. Vi bruger Elvium til at understøtte search-processer for vores kunder. Det betyder, at vi anvender primært Elviums search-funktionaliteter til at lokalisere kandidater i Danmark og internationalt, eksempelvis på LinkedIn og andre sociale platforme. Vores kunder har undervejs i processen adgang til deres sag i Elvium og kan følge med i opgaveløsningen 24/7. Vi sætter pris på systemets måde at håndtere hele flowet. Jeg vil klart anbefale Elvium. Det er nemt at sætte op, det er nemt at styre, der er god support, når der er brug for det, og vi har et super godt samarbejde.